Halløj med jer. Og velkommen til Strik og Sluders strikpodcast. Vi kører kaffe. Og jeg synes, det var så hyggeligt at stå her sidste uge, så det gør jeg igen i den her uge. Og på et tidspunkt kan jeg mærke, så får jeg ryggen, så sætter jeg mig ned. Men vi starter med at sige velkommen. Jeg skal huske at trække vejret. Øjeblik. Ja. Kan jeg ikke nå noget, jeg starter med, at jeg ikke kunne trække vejret? Fordi jeg glemmer at... Ja. Åndedrætsøvelser. I er jo havnet hos mig, som sludrer en hel masse. Og jer, der kender mig, I ved jo, I ved, hvad der venter. Så jeg starter bare med at sige velkommen til, og jeg faktisk optager, det er jo sjældent, jeg laver noget fiksfakseri og klipper og tegner og fortæller og musik og sådan noget, men den her omgang, der bliver det en podcast, der er delt i to. Og lige nu ved jeg ikke, om jeg, hvordan jeg sætter den sammen, men der vil være noget, hvor jeg er med foran her og sluder ævle bævler, og de skal varme op. Og så er der en lille 20 minutters tid, hvor jeg viser min plads, som det er blevet end med at blive nu. Og om den kommer til først eller til sidst, det ved jeg ikke. Det kan være, jeg tror sgu egentlig nok, jeg sætter den på, så den kommer efter, jeg har ævle bævlet. Fordi så kan I bare, dem jer, der ikke gider at glo på min plads eller på syning og sådan noget, det, så kan I bare trykke stop. Jeg kan starte med at sige, at jeg har optaget det, jeg skulle omkring rundvisningen. Og så glemte jeg det vigtigste, fordi jeg ville faktisk gerne have vist jer nogle af de tasker, jeg har lavet den sidste uge. Og, fordi det passer meget godt, når jeg nu alligevel viste jer min syplads. Så den, de, mine tasker de kommer med i min strikkepodcast, og det, jeg ville ellers gerne holde tingene lidt adskilt, men... det regner jeg med, at I kan leve med alligevel. I dag er det faktisk også onsdag. Det plejer jo at være torsdag, jeg optager, så vi er klar til om fredagen. Men nu kan jeg bare lige mærke, at dag var jeg i stødet. Og den her dag har været startet helt firkantet i forhold til, hvad jeg havde planlagt. Så jeg fortsætter i fin stil, og så har jeg også til gengæld bare en ekstra dag, jeg kan bruge på at sætte tingene sammen. Så det ligger klar til jer fredag morgen, fordi det tager... enormt lang tid at få tingene klippet sammen og gjort ved. Jeg har forsøgt at min notesbog. Jeg har forsøgt at forberede mig, og det er ikke gået særlig godt. Jeg ved ikke, jeg er kommet ud af vanen med det her også med at lave drejebog og alt muligt. Og altså, det synes jeg ellers var noget af det sjoveste til at starte med. Og det var de her. Det var sidste år. Ja. Sidste år, der så min påskeside sådan her ud. Og jeg synes, det var enormt hyggeligt at sidde med klistermærker og sådan noget. Det kan jeg ikke tage mig sammen til i år. Så altså, det eneste, jeg har skrevet op til i år, fordi det er jo min podcast nummer 80, det var, at jeg skal huske at tale om min lyserøde cardi, og jeg skal huske, at jeg er på et tag. Og så skal jeg fortælle om ugens potterware for helvede. Det har jeg jo glemt de sidste par gange. Mit eget udtryk, som jeg selv synes er skide genialt, det har jeg gået helt og glemt, fordi jeg er kommet ud af rytmen. Men ugens potterware, det er ikke noget særligt. Det er den her trøje her, den har jeg også på. De ting, jeg har strikket, og som jeg har på, begynder jo at køre i cirkulation, fordi så jeg får ikke strikket nye ting hurtigt nok til, at jeg hele tiden kan køre nyt potterware, når jeg strikker. Nej, når jeg er på. Og den her er jo i mellemtiden, siden jeg strikkede den, det andet forår. Den er fra foråret 19. Ja, der er den jo gået hen og blevet lidt for stor i mellemtiden. Men jeg bruger den alligevel. Altså, den er lidt oversized. Det eneste, jeg synes, der den kunne godt have været lidt mere... altså, ærmerne kunne godt have været lidt... Ja. Men det er jo ikke, fordi den ikke kan bruges, bare fordi jeg har smidt nogle kilo. Og så mange kilo har jeg heller ikke smidt, men jeg er da mega glad for den. Og det er jo den her... uartige restetrøje, som jeg kalder det, fordi det var en den er strikket op efter det der restetrøje-princip, som virkelig eksploderede og boomede i 19, og som har udviklet sig på mange måder siden. Og jeg valgte jo så at strikke den i alt andet end rester, fordi jeg kunne ikke lige finde nogle rester, jeg synes, jeg havde, der passede i den farve, jeg ville have den i. Så det er strikket op i nyt garn, der er klippet i stumper og stykker. Og det er softwool. Jeg skulle da ikke engang huske, at jeg har strikket den i. Men jeg har strikket rundt og klippet op.
Den strikkede soft wool, og så to tråde sammen, hvor de blandede farver er soft wool, og så en lys. Det står inde på min Ravelry side. Gud, der er noget, jeg lige skal huske. Det skal jeg lige skrive ned, så jeg ikke glemmer det til senere. Det skal jeg lige huske at skrive senere. Okay. Det bliver en lang en. Det er mere, så jeg kan huske det. Men det er hun spørger, du er, og det er fint nok. I har set. I kan gå tilbage i de gamle afsnit, hvis I vil se mere. I dag kan jeg jo starte med at sige, at som jeg viste jer i sidste uge, så har jeg jo det her fantastiske sjal i gang. Og jeg har ikke haft fat i det, siden jeg viste jer det frem, og det vil sige, at det er stadigvæk, det bliver mere og mere ulet og rullet sammen. De her nøgler her bliver mere og mere filtret, men nu har jeg fundet ud af, hvad jeg vil gøre. Jeg har kigget igennem, hvad jeg har i mit lager, i mit lille eget private garnlager. Og den her farve her, som jeg jo er den, jeg er virkelig, virkelig vild med. Det er jo den, jeg løber tør for uden at jeg fandt ud af, at jeg havde lukket af 100 masker for tidligt. Altså, det er meget, mange mærkelige ting har jeg gjort i mit strikkeliv, men det nummer har jeg så altså aldrig. Så meget har jeg aldrig regnet forkert. Men oppe i mit garnlager har jeg denne her. Pistache i sæden. Og det er strømpegarn fra Etjarn, et for soks. Og jeg har jo, pludselig så kunne jeg jo se, at den jo ikke ligger så forfærdeligt langt fra det, som jeg er tæt på. Der er i hvert fald ikke nok til, at jeg kan strikke udtagninger 100 gange mere. Fordi, jeg har det her tilbage. Men det er jo ikke, altså vi er jo lidt ude i den samme surdej farvemæssigt. Denne her er jo, den får jo de her pletter, hist og pist. I sådan en grøn, messing, gul, kår, hvad ved jeg. Men det er sådan nogle pletter rundt omkring. Denne her er ikke så tæt farvet, men det er de samme nuancer, der er i. Så jeg tror simpelthen, og det, altså jeg vil lige sige, lige nu er der på vej til at sige, at der er noget, jeg vil gøre, som jeg er normalt meget, meget, meget svær. Altså, eller det er ikke noget, jeg normalt kaster mig over. Jeg tror simpelthen, jeg piller det op. Min i-cord kant og det her stykke her. Jeg piller det simpelthen op og begynder forfra, fordi så vil jeg strikke de her to her, som striber. Fordi hvis jeg fortsætter med denne her, så kommer der to helt klart og tydelige, det kan I, det behøver jeg ikke engang forklare, men så bliver det jo to sektioner, det kan man tydeligt se. Og jeg vil ikke lave en opdeling af sektionerne med den her i-cord kant. Det tror jeg ikke bliver pænt. Så vil jeg simpelthen hellere lave hele det lange stykke, det skal være, indtil alle maskerne, inklusive de 100, jeg har glemt, er strikket op. Så vil jeg lave striber på en eller to pinde, altså en eller to riller per skift, med de to her. Sådan, så det kommer til at være et stribet. Det tror jeg, vil kunne redde problemet. Det tror jeg simpelthen, jeg vil. Og så, jeg har ellers Vibe, som også har sin egen podcast, Knits and Jam, har tilbudt at regne ud og gøre ved, hvis det var, jeg ville have blondekanten til at passe ind i de 100 manglende masker. Og det har jeg i første omgang også med stor taknemmelighed takket ja til, for det synes jeg er enormt pænt og sødt af hende, at hun gerne vil hjælpe mig med at udregne det. Men jeg er stadigvæk utilfreds over, at jeg, altså, et eller andet sted kunne det bare være fedt, fordi jeg synes, det er så flot, det sjæl, og jeg synes, at opskriften er så interessant. Og selve, så tror jeg lige, jeg vil prøve det her. Altså, og jeg ved, at hvis der er andre, der mangler,
Altså, det handlede også noget om, at Vibe er jo på barsel, og hendes hjerne trænger til lidt udfordringer, og jeg kan godt forstå, hvis hun ser, tænker, fedt, så får jeg brugt min hjerne på noget. Ja, du ved, hvad jeg mener. Jeg er enormt glad for, at du har tilbudt det, Vibe, og det er jo simpelthen, fordi jeg lige vil prøve. Jeg prøver lige at bruge det her. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan redde den på den anden måde, inden jeg... Og hvis det viser, at det kommer til at se ud af helvede, så kommer vi så... Ja. Så har jeg jo stadigvæk kun nok af det her garn til at strikke det, jeg har strikket hidtil. Og så kommer du til at skulle regne blonden om. Så det kan være, at jeg tager fat i dig. Men, og normalt gider jeg ikke at pille tilbage eller pille op og gøre så stort et stykke strik, som jeg allerede har strikket. Normalt gider jeg ikke at begynde forfra på det. Det er simpelthen for doven til. Men her vil jeg gerne gøre indsatsen, fordi jeg synes, det er et lækkert sjal. Så under normale omstændigheder ville jeg bare have haft taget den korte løsning over gæret, eller hvad det hedder. Jeg prøver lige at gå den rigtige vej, den her vej her. Lidt ligesom jeg også har begyndt at prøve at øve mig det her med de her strikbøger. Fordi jeg kan jo godt se fidusen. Altså jeg kan jo godt se. Ja. Så det er den her vej, og det... Den eneste grund til, at jeg ikke har taget fat på det endnu, det er fordi, jeg faktisk synes, det er enormt træls at vinde garn op. Altså, jeg har hjælpemidlerne, der hører til. Jeg har både en garnvinde og en ballwinder. Hvad fanden er det nu, det hedder? Et krydsnøgleapparat. Og det har været min trofaste tro følgesvend, lige siden jeg var helt ny strikker, og jeg tror ikke, jeg havde strikket ret længe, før jeg fandt ud af, at det egentlig ville være ret praktisk at være i besiddelse af sådan noget her. Fordi de første fede, jeg købte, ja, der havde jeg måske strikket et halvt års tid, og der købte jeg nogle fede, der var spændende og interessante på tilbud inde i sommerfuglen. Og så kom jeg hjem og fandt ud af, at det var der bare, ja, røv og nøgler at sidde med en stol og ryglæn eller knæene. Så det her har jeg aldrig fortrudt. Det har da været en super investering, når man kaster sig ud i at strikke sådan på et mere niveau, et mere seriøst plan, end bare at lave halsterklæder. Og det er ikke nogen kritik mod Esther, som jo kun strikker halsterklæder. Det var bare lige det kom jeg bare til at sige. Det har ikke noget med dig at gøre, Esther. Fordi man kan være seriøs strikker alligevel, selvom man kun strikker halsterklæder. Det er det her med, at man må ikke sige noget, der krænker nogen, og man skal inkludere alle, og tænk nu, hvis jeg kommer til at sige noget, som føles som en... oh my god. Nå, jeg synes, det var en god investering. Der, hvor jeg er nået til nu med den her famøse altid i centrum skulder, det er jo, at det faktisk er rigtig hårdt for mig at stå med det her. Fordi jeg har ikke rigtig nogen indretninger, hvor det er nemmest for mig at skrue den her fast. Og jeg synes jo også, det er enormt irriterende at skulle sidde sådan her. Så jeg står altid med den i hånden, og så står jeg bare sådan her. Mens jeg har min garnvinde. Det kører fint, så kan jeg stå og skifte stilling. Jeg holder fast. Og det er med det andet, jeg kan gå lidt rundt, og jeg kan lave nogle bevægelser, så jeg kan bevæge min krop. Men det er hårdt for min skulder og mit håndled, uanset hvad. Så jeg drømmer jo om en elektrisk satan. Og et elektrisk apparat kan man jo altid bruge, men det koster ligesom alle andre elektriske installationer penge. Og jeg kommer jo som oftest til at købe jeg kommer til at bruge penge på alt muligt andet. Det er nemt at købe små ting. Nogle af jer, der ved, hvordan, altså kender I det? Det er nemt nok at investere og snolle og gøre sig selv glad med små ting. Men de store investeringer, det er bare mega svært. Og så gider jeg ikke snakke mere om det, men... Så når jeg på et tidspunkt kan overvinde mig selv, så får jeg lige vundet det der nøgle op. Fordi der er 400 meter i strømpegarn, det vil sige, at man skal stå der meget længe. Det er noget andet, hvis man har et fedt garn, hvor der kun er 200 meter. Det kan man da lige klare. Det tager ikke så lang tid. Ja. Og nu kommer der en kat, som har... Altså han er... Det sagde jeg allerede sidste uge. Han er meget kontaktsøgende. Så det er spændende, hvor langt vi når. Jeg har siddet i dag og været lidt i virtuel strikkeklub, hvad jeg lige vil sige. Jeg har haft et lille strikkemøde på Messenger. Og så lige pludselig så kommer der en kat, og jeg var flere gange tæt på at være nødt til at afbryde, fordi han lægger sig ud over det hele med sine beskidte bunge. Men nu har han smidt sig på gulvet, så nu må vi se, hvor længe det var. Det var det. Så er jeg jo i gang med den. Den lyserøde, og det går fremad.
Det går faktisk fint, fint fremad. Jeg fik jo taget fra til ærmer, det så sidst. Og jeg har ikke strikket så meget, for jeg har også brugt tid ude i haven. Og så har jeg haft nogle aftener, hvor jeg har været ret træt, fordi det her med naboen optager mig, jeg har været træt i mit hoved. Så jeg har bare ikke fået strikket så meget. Men når jeg har strikket, så har jeg da strikket på den lyserøde. Jeg plejer jo også at skifte, jeg shopper rundt mellem de forskellige projekter. Men fra den her sidste uge til den her uge har jeg faktisk kun haft strikket på den lyserøde. Røg, den står sgu, så smider maskeren af. Altså ved I hvad, jeg har faktisk det her. Jeg har faktisk endestopper i alle mulige udgaver. Men tror jeg, husker at bruge dem? Dem glemmer jeg altid at bruge. Hvor er det åndssvagt? Det burde jeg jo lige gøre. Altså, dem, de skal da lige findes frem jo. Når nu jeg har dem, så skal de sgu da også bruges, hvis jeg kan finde dem. Jo, se her. Jeg har jo min fine bog her, med alle de her løse ting i. Som jeg har fået samlet. Og jeg synes, den er så genial, men det, den er kun genial i det øjeblik, at jeg tager den frem. Så tager jeg lige nogle indestopper på, så er det lyst. Endestopperne, det var noget, sammen med de her, altså, det var også noget af det første, jeg investerede i helt tilbage, da jeg startede med at strikke, de holder jeg nu, altså, det er jo 10-12 år siden, de har det fint. Så visse ting, man investerer i, er jo ikke kun her og nu, hvad hedder det, moderelateret eller flip, det er rent faktisk noget, som holder i meget lang tid, og som bliver brugt igen og igen, altså, vil jeg lige sige, det kan godt være, at jeg bruger penge på min hobby, men jeg bruger ikke penge på min hobby, som på ting, som ikke bliver brugt. Ej, jeg bliver ved at vende den forkert. Der. Sådan der. Jeg har fået strikket hele det stykke her. Og det fortsætter så med den der snoning og hulmønster ned. Og det jeg gør, det er jo, at jeg laver der bliver jo klippet op her, og så bliver der lavet, jeg laver en perlestrikskant her hele vejen ned. Der vil muligvis lige sidde et par knapper heroppe, ligesom her, fordi jeg har det jo det der med, at de ryger ud over skulderen, hvis jeg ikke lige kan lukke den her. Og så tror jeg, at jeg vil lave nogle, jeg vil muligvis vil samle op og strikke lidt mere perlestrik, eller lave et eller andet, fordi jeg tror måske alligevel, at kanten, den er lidt for smal. Det ved jeg ikke endnu. Og så tager jeg ud på, har jeg indtil nu taget ud på hver fjerde hul. Jeg laver jo et hulomslag. Ja, jeg har jo lavet et hulomslag som udtagning på hver anden pind hele vejen ned. Den kender I. Og så her fortsætter jeg med hulmønstret, men jeg tager kun ud på hver fjerde hul. Det vil sige, at jeg laver en to ret sammen slå om løsning, for ikke at der skal blive taget ud på hver anden pind fortsat ned, fordi så bliver det sådan af, og det gider ikke. Men jeg vil godt have en lille smule udtagning, en lille smule fason. Så det bliver på hver fjerde pind, og måske stopper jeg på et tidspunkt og gør det på hver femte pind, sådan så det bliver mere mindre og mindre. Så det bare bliver en svag. Så den kommer til at sidde, altså det bliver en cardigan, som sådan sidder lidt til. Der kommer lidt mere space, lidt mere plads. Ej, den der fede kat nu længere. Nej. Flytter lige en lille fin plads. Altså, I skal lige se. Ja, du er god. Se her. Der. Så der. Der ligger Emma. Kan I se ham? Lige oven i det hele. Fordi sådan får man opmærksomhed. Ja. Så det var, så vi kan se. Og jeg fortsætter. Ærmerne skal være 3/4, som sagt. Og jeg fortsætter bare, indtil jeg ikke gider mere. Og jeg håber, at jeg kan fortsætte sådan, at det bliver sådan en lidt smallere led. Den skal ikke være så vis, som den jeg er på. Mere lige. Og
helst så langt som overhovedet jeg gider at strikke. Og indtil videre går det jo godt. Så det har jeg fået strikket på. Sådan. Og den der har jeg ikke. Jo, så er den her. Så. I sidste uge havde jeg en kjole på, som der var flere af jer, der har spurgt om, hvad det var for en kjole. Det er da, altså, det synes jeg jo er mega pænt, da jeg der bliver lagt ned til det. Tak for det. Og det var så en kjole, som hvis altså jeg kan få lov her hjemme. Ja, op lige med dig. Ja. Jeg har ikke tid til det pjat nu. Nu har jeg har sørget for, at altså, du forstyrrer mig hele formiddagen. I kan jo godt se, at han er en kæmpe kat, ikke? Og jeg vil sige, at han er ikke blevet mindre efter, at Herman han er væk, fordi han trøste spiser lidt. Og hans mor er... hendes mor her er jo... Hendes stresstærskel, den er jo kort og lav. Så han får desværre lidt for tid, lidt for ofte tilfredsstillet sin små trang, sin lille trang til at få nogle trøstebider, fordi så er der ro på til mig. Så lige nu, der er dilemmaet lidt. Skal jeg få fat i en ny kat, sådan så han har en at lege med? Selvom jeg egentlig ikke gider have to katte. Eller skal jeg bare vente på, at ham her, han en dag heller ikke er her mere, så er jeg kattefri. Så kan jeg gå over til at få marsvin i stedet for, som jeg havde engang, fordi det er sgu noget nemmere. Jeg ved det ikke. Men prøv lige at se. Nu har du fået nok kærlighed. Kan jeg så få lov til at få snakke videre med damerne? Ja, kan jeg få lov til at snakke videre med damerne? Jeg stikker ham lige over i sofaen. Så ser vi, hvor længe det holder. Jeg havde en kjole på i sidste uge. Og der var flere, der spurgte. Blandt andet har så skrev Trude op fra Norge, hvad det var for en kjole, hvor jeg havde købt den. Og det vil jeg gerne fortælle. Og det ligger jo så sådan, at vi jo er mange, der synes, at de der, som her i de senere år er blevet mere og mere heldigvis moderne, fordi de er meget behagelige at have på, de her hørkjoler. De er døde lækre, men de er også lidt dyre for mig. Så har jeg haft en drøm om at kunne sidde og sy. Det var faktisk det, der fik mig til at slæve symaskinen frem sidste år. Det var jo også fordi, så kunne jeg måske sy mig nogle kjoler selv. Det har jeg ikke fået gjort endnu. Men så er der jo det her firma, der hedder Sissi. Z-I-Z-Z-I. Nu kommer jeg kraften igen. Nej! Nej! Som laver tøj til større, de laver tøj i de store størrelser. Nej. Og de, der var jeg inde sidste år. Jeg tænkte, jeg har aldrig haft handlet for dem før, hos dem før. Så her sidste år, på et eller andet tidspunkt, så tænker jeg, prøver lige at se, hvad det er. Og så havde de en kjole. Og jeg tænkte, okay, den var måske ikke dum. Og jeg, i virkeligheden tror jeg, det er bomuld. Jeg tror faktisk, I bliver det med bomuld. Nu kigger jeg lige efter. Det har jeg ikke engang tjekket. Men om det er bomuld, eller om der også er noget at høre i, det er jo sådan set lige meget. Fasongen lignede de der fine, fine hørkjoler. Men til en lidt anden pris. Hvad fanden er det lavet af? Ja, det er 100% bomuld. Og det er fint. Princippet er den samme smør.
Så jeg var inde og kigge, og så sker der det, når man handler sådan et sted, så har de jo altid et eller andet, fordi de gerne vil have, at man skal komme tilbage. Så da jeg var inde og lægge de første ting i kassen, jeg kan ikke huske præcis, hvilken rækkefølge det var, men man får et eller andet intro-tilbud, eller får et tilbud om, som førstegangskøber, så kan du købe et eller andet. Enten var det noget med 200 kroner i rabat, eller køb to for ens pris, eller du får noget rabat på dit næste køb. Et eller andet. Men jeg fandt, jeg købte to kjoler i den her model, fordi jeg synes, den var, det var lige det, jeg ville have. Så det var med i to forskellige farver. Og det var august, september måned eller sådan noget. Og da jeg så havde købt, så fik jeg netop sådan en eller anden voucher ting, sådan en eller anden, som tak, fordi du har meldt dig ind som modtager af vores tilbudsmail, eller hvad de nu kan finde på at skrive. Så dit næste køb får du en rabat, eller også var det noget med to for ens pris. Altså et eller andet, men de lukkede mig jo ind i, vognen igen, op på vognen igen. Så jeg gik jo tilbage og tænkte, okay, den her kjole er jeg så glad for, så vil jeg da bare have den i nogle flere farver, fordi så har jeg masser af kjoler til få penge, som jeg kan skifte med. Så jeg var jo inde og kigge, og der tilfældigvis havde de så lige præcis den kjole, jeg så gerne ville have. Den var så blevet sat ned, så man kunne få to for ens pris. Så har det nok været en rabat, jeg fik på den. Summa summarum, det endte jo med, at jeg købte. Så jeg tænker mig om. Jeg har fem kjoler nu. Jeg tror, det er det, jeg prøver at sige. Jeg er endt med at have fem kjoler, og det er noget med. Det er et resultat af forskellige rabatter og samkøber ting og sager. Men der er ikke nogen kjoler. Jeg har ikke givet fuld pris for noget af dem. Sammenlagt så har de kostet mig. Nu har jeg har taget siden fra. De koster. Og det er det der med at huske. De koster 199 kroner stykket. Så har jeg sgu nok kun givet 149 for dem. Så har det været 2 for 300. Ja, hvis den koster 200 kroner stykket, så vil man give 400 for 2. Jeg har fået 2 for 300 kroner, det er sådan det var. Så jeg har haft købt 1 løs og 2 for 300 kroner. Og det seneste, det er nogle, jeg har købt her i sidste måned med nogle nye farver, de lige har fået her. Jeg kan lige vise jer, den er købt i efteråret. Og jeg mener, for 1.500 kroner, og i øvrigt for 200 kroner, så er det, den står til nu, så er det jo ikke, altså det er jo ikke noget værd. Men i efteråret, der købte jeg en orange, sådan en græskarfarve. Jeg er jo efteråret, jeg kan jo godt lide efterårsfarver, og det kan I ikke se. Skal I lige finde et sted, hvor I kan se, hvad farve det er. Denne her, den er olivengrøn, det kan I ikke se. Men en orange og en olivengrøn, og så en auberginefarve. Tre kjoler, og de har det, der hedder en ballon. Jeg skal nok vise dem til dig på. De har sådan en ballonfasong, kalder vi det. Og så her, lige inden påske, der var det, jeg købte to. Der har de fået to nye farver. Og det var den, hun troede, hun spurgte på, den jeg havde på i sidste uge. Den har sådan en gammel rosa, halvdød fersken, et eller andet agtigt farve. Og så en gul, som sådan er honninggul, kan I jo godt se. Og det, som, de er alle sammen samme fason, og den fason, de har. Det interessante er jo, at de første tre, jeg har købt, dem har jeg købt i størrelse extra large. Og de sidste to, jeg har købt, har jeg købt i størrelse large. Ka-ching. Nej, det passer ikke. Det passer ikke, for det er jo Sissi. Ej, måske. Det er det her med de nye mål. Altså, jeg har stadig ikke helt styr på det her, men når man køber tøj, der er syet til mennesker, som er i store størrelsen, altså tøjfirmaer, hvor det er altså, det samme minus hende som Aarhus, som man skal købe til det, man kalder big size, ekstra størrelser, og bladadad. Så har de nogle størrelser, som deres large er en anden størrelse end en large til en normal størrelse person. Og jeg kan ikke finde ud af det der. Så er vi igen ude med noget med nogle tal og noget, det kan jeg ikke. De første tre kjoler, jeg købte, de er størrelse large. Og det er jo så det, der må svare til en 2x ekstra large, hvis det nu havde været en normal tøjstørrelse. Og de to nye, jeg har købt, det er størrelse medium. Og det må så være så det, der svarer til ekstra large.
normalt. Altså, det giver, altså, jeg synes simpelthen, det er så indviklet. Det her med, at tøjet ikke har de, altså en eller anden fuldstændig standardiseret måde. Jeg ved godt, at italienere har mindre størrelsesangivelser, end, end amerikanere har, og det er der måske mange gode grunde til, men det er bare enormt bøvlet, når man skal finde ud af sådan noget med størrelse. Men jeg har de to nye størrelse medium, og om ikke andet, så er det jo en helt vild fornemmelse at stå og tage en kjole på igen, som hedder størrelse medium. Det er fandme mange år siden, jeg har kunne passe noget, der er medium. Skidevær med, at medium har fået en helt anden dimension, end den havde. Men de ser sådan her ud. De har det der stykke her, og det er jo allerede der, hvis jeg skulle sy den her kjole selv, så går jeg kold, fordi prøv at se, hvor mange, der er jo mange trin. Der er jo det her med, at man lige skal lave den her tittekant, eller hvad fanden man kalder sådan en her bøttekant, eller jeg ikke husker, hvad det hedder. Men der er jo mange forskellige løsdele. Der er også nogle snit her, som gør, altså jeg, der, det, der, den består af så mange løse puslespilsbrikker, den her kjole her, at jeg går kold allerede der, men den ser jo sådan her ud. Og så er den ballonformet, og så er der nogle fede dejlige lommer i, og så er der den der elastik ting, som gør, at den får ballonform. Man kan også kalde den omvendt tulipan, ikke? Det lyder måske pænere end en ballon. Det er en anden tulipan-fæson. Og den der, de der to syninger, der er her, de går hele vejen ned. Summa summarum. Det gider jeg da ikke sidde og svede over selv. Jo, det er fedt at strikke sine egne ting. Det er fedt at sy sit eget tøj. Og vi skal blive bedre til at producere og genbruge og gøre ved. Men helt ærligt, jeg gider ikke for 199 kroner på tilbud 149 kroner. Så gider jeg simpelthen ikke at svede ved symaskinen over at få en kjole til at se sådan her ud. Med alt, hvad der hører til af mønsterdele. Og skulle få det syet sammen, så det ser ud på. Jo, altså. Så sjovt synes jeg heller ikke, det er at sidde og sy, fordi så nemt er det heller ikke for mig. Det kan godt være, at jeg kan sy en skide taske, men det her, det ville ikke være nemt. Så det, jeg ville sige, det var bare, at til jer, der har vist interesse for, hvor kjolerne er fra, og alt det her, det er fra det firma, der hedder Sisi. Czizzi.dk eller com. Det er jo lige meget, det kan I selv finde ud af. Og det har jeg benyttet mig af. Og det sidste, jeg har købt, det er faktisk den kjole, jeg har på. Den var på tilbud. Den køb, det var sådan en, der havde kostet fuld pris sidste år, og så blev den nedsat, da sommeren var slut, og vi går ind i efteråret, så den har kun givet 100 kroner for. Og den er alt for stor, fordi der har jeg jo tabt mig i mellemtiden, men jeg bruger den altså alligevel. Den er alt for stor, ja, men det er sådan en stor skjortekjole. Og hvis nu jeg sætter den her ned, så kan I bedre se det. Altså, det er sådan en, sådan en her, ikke? Det kan jeg jo godt. Og fordi jeg jo kun er en lort høj, så er det her en kjole, som normalt vil gå til lige under knæene på normale damer, og hos mig ryger den helt ned på anklerne, så den er mega lang. Det kan være, at jeg lægger den en lille smule op, og det er ikke sikkert, jeg gider. Desværre er der ikke nogen lommer i, det kunne jeg godt tænke mig. Og igen, hvis jeg skulle sy sådan en her selv, ikke? Med brystindsnit og rynker og knappehuller og hold nu kæft, det gider jeg ikke, mand. Det kan jeg godt mærke. Jeg vil godt lige have styr på det her med at sy, så jeg måske kunne sy mig nogle hurtige, nemme nederdele med elastik løbegang i taljen. Nemt nok. Jeg har også tænkt mig at prøve at sy nogle nemme lige til at tage over sig, når det er meget, meget varmt. Sådan to firkanter, der er syet sammen med nogle stropper eller syet sammen her med, altså, eller kaftan-agtigt. Det kan jeg finde ud af. Det kan jeg overskue. Man skal kende sine begrænsninger, og stof er for dyrt, uanset om det er genbrug eller om det er nyt. Det er fandme for ærgerligt at sidde og klippe det i stykker, når man, altså det her, det er for det. Der går grænsen. Så ja. Det var lige en lille forbrugeroplysning i forhold til kjoler til store damer. Noget om størrelser, og noget om fede katte. Nu har han lagt sig hernede. Så er der ro på det. Nu kan I godt se, han ligger ovenpå der og flyder. Og det er fint. Så det var, altså, I ved jo godt her i den her strikkepodcast, der får I alt muligt andet end kun strik. I får det hele. Til gengæld, så bliver jeg både forpustet og tørstig. Jeg har jo også været i haven, og jeg har jo også forberedt jer for nogle uger siden på, at
at det her år ikke kun kan blive strikkefokuseret, fordi jeg har så mange andre ting, jeg gerne vil lave. Og det her med, at jeg skal fordele mine ressourcer i forhold til smerte og overskud, så kan det, altså jeg vil ikke kunne fylde en strikkepodcast kun med strik, fordi sådan der lyser, så vil der ikke være ret meget. Og så er det, at jeg kun kan komme i gang om måneden, og det er der flere af jer, der har sagt det. Altså, det er hyggeligt, at det bliver en gang om ugen, så det vil jeg satse på at komme tilbage til. Så derfor så er der også mange andre ting, og det vil jo igen sige, nu har der været lidt om det, jeg lige har sagt. Så kan jeg fortælle jer, at noget af det, jeg har gået ud og lavet, jeg er endelig kommet lidt i gang med mit havearbejde. Temperaturen er begyndt at blive lidt mere menneskelig. Og så har jeg jo selvfølgelig været i gang med at sætte de sædvanlige stemorblomster. Og nogle af dem, der er i overhåb, nogle af dem, der er i overskud, de ryger i kopper. Og nu er de jo selvfølgelig taget ind og sat her, fordi så er det jo så yndigt og så fint. Og det passer til stilen på bordet, og ja. Og når det her, når jeg er færdig med at pludre med jer, så ryger de ud i haven igen. Men sådan lige som en hurtig lille, hvis nu man lige skal have gæster, og I er jo på besøg hos mig i dag. I er inviteret hjem til mig til strikkehygge. Og så når man får gæster, det ved I, det gør vi. De fleste af jer skal godt lide at gøre det lidt pænt, så dækker vi op med, hvad vi nu har, og vi synes, det passer til lejligheden. Og nogle af jer husker måske endda at støvsuge. Det har jeg ikke gjort, for det kan I nemlig heldigvis ikke se, når I er mine virtuelle gæster. Men det er nemt og hurtigt lige at knalde en eller to små potteplanter ned i, hvad man nu har. Og det gør ikke noget, at alting er forskelligt, så længe farvetemaet er det samme. Og her, jeg kan jo godt lide blåt og hvidt, ikke? Og det passer til min kjole, så derfor så var det blåt og hvidt. Til gengæld så er der ingen negle for tiden hos Sulaima her. Jeg har jo en seriøs neglekrise. Siden lockdown sidste år, først så skete der det, jeg mistede bilen. Så kunne jeg ikke længere komme til Nakskov. Så blev der lockdown. Så da jeg måske begyndte at tænke og øjne muligheden for, at jeg måske kunne låne bilen fra naboen og køre til Nakskov, så var der lockdown. Så har der været lockdown, og det er jo, jeg har faktisk ikke engang set. Jeg ved ikke engang nu, om negleklinikkerne er åbne igen. Jeg er holdt op med at holde øje med, hvem der må åbne, hvornår, fordi det, for at sige det på den hårde måde, så rager det jo ikke mig, fordi jeg kommer ikke nogen steder. Og jeg benytter mig ikke af nogen af alle de her ting, og jeg bor så langt væk, så der er ikke noget i øjeblikket alligevel. Men jeg savner mine negle. Jeg savner mine negle helt åndssvagt. Og så i mellemtiden, så konen går hen og bliver gravid. Og jeg har sagt til hende helt ærligt, det kan du fandme ikke mene alvorligt. Altså for det første har hun siddet og sagt i flere år, at hun ikke gider at få børn. Og det har jeg jo altså simpelthen bare taget, og det har jeg jo holdt hende op på. Endelig har jeg mødt en, som har det ligesom mig. Hvad fanden skal man med børn? Kræftedme, så er hun blevet gravid. Og det betyder jo, at nu er hun i gang med altså hendes liv. Prøv at høre, jeg er jo glad på hendes vejen. Hvis det er det, hun vil, så fred være med det. Men nu er hele hendes liv jo ved at blive lavet om. Altså det, der har været hendes liv nede i Nakskov indtil videre, var jo som singlekvinde. Og hun havde sin negleklinik, og hun havde øvet borderline ligesom mig, så vi havde en masse tale om lige åndssvage begge to. Og synes mænd er lige så røv, lige åndssvage begge to. Og så pludselig så møder hun jo en drømmemand, og prøv at høre, misundelsen kan I godt høre, ikke? Den vælter ud af mig, jeg er jo røv misundelig på hende. Jeg synes jo, det er så urimeligt, hvad fanden har hun gjort, som jeg ikke har gjort. Så nu har hun ikke rigtig hverken tid eller plads, og hendes liv er et helt andet sted. Så det der med at være, jeg ved ikke, hvor meget hun bliver ved med at gøre sig. Så det er jo lidt af en investering at få lavet nej. Så hvis man først går i gang, så kan det altså ikke betale sig bare at få lavet én gang. Det er for dyrt, hvis det ikke er noget, man har tænkt sig at følge op på og blive ved med at få lavet regelmæssigt, fordi så er det også billigere i drift. Så jeg skal lige finde ud af, om jeg gider at drible til hende og få lavet det bare for sjov. Det er jeg sikker på, at hun gerne vil lave dem på mig, hvis jeg spurgte. Men nu skal jeg også så til at finde et andet sted, hvor jeg kan finde en, der laver dem, som jeg vil have dem. Der er også forskel på, hvad det er for nogle negle, man får lavet. Jeg vil helst have akrylnegle, og der er rigtig mange, der laver gelé-negle, og min erfaring er bare, at akrylnegle er det, der virker bedst for mig. Og nu kommer en kraftedme med igen. Oh my god, du kommer på nævnerne. Ja, læg du der bare oven i alt. Du ligger jo ikke godt der. Det er da bedre at ligge i sofaen, lille skat.
Så jeg, altså hvis jeg skal bruge penge på det, så skal det altså være en, jeg synes, der kan gøre det ordentligt. Og så igen har vi problemet, at jeg ikke har nogen bil, så jeg kan ikke lige komme afsted til og så videre. Så jeg savner min night. Og de er næsten rens. Jeg har været i bad, men altså det er jo her. Men jeg har to dårlige fingre, hvor neglene er virkelig, de vokser som regel, min egen negle, de vokser med rundt her, sådan her. Og de er bløde, og de har en underlig facon, og så når min tommefinger, den har en eller anden skade, som gør, at den har engang været fået et slag eller et eller andet, så der er sådan en flænge hele vejen ned, så den bliver ved med, uanset hvad jeg gør, så bliver den ved med at flække på tværs nedad her. Jeg har bare ikke særlig pæne negle fra naturens side, og jeg elsker pæne negle. Og det gør også mine små fede pølsefinger med en milliard rynker og fedtpuder og sådan noget. Det gør mig en lille smule mere elegante, når der er, og farverne passer, og det var det, vi kom fra. Det er ikke skidt, hvad strikker gør. I øvrigt er det enormt fedt at have lange negle, når man strikker, fordi så kan man holde styr på maskerne på pindene, og der er meget, altså, ja. Det kan sagt, jeg savner mine lange negle. Det er utjekket, og det passer ikke sammen med mit system, at jeg ikke har noget at arbejde med. Godt. Så var det. Så skal vi lige have flyttet det her. Nu har han lagt sig til at sove oven på noget, jeg skulle vise jer, så det må blive en anden gang. Det, jeg vil gøre nu, det er, jeg vil tale om noget, der er en lille smule ja, jeg skal høre om jeres erfaring. Fordi hernede i min i øvrigt første sådan rent rigtig pæn taske, jeg synes, som blev god, og som jeg er glad for, og som ikke bare var et eksperiment og sådan det ene med det andet, så det er jo den her med mit fine broderi indeni. Nede i den, der ligger jo et sjal, jeg gik i gang med at strikke sidste sommer. Og som er et sjal, jeg blev inspireret af, fordi jeg også ser på podcast. Jeg blev inspireret af farvesammensætningen. Jeg valgte selv et andet sjal, for jeg tænkte, altså ren rip-off, det gider jeg heller ikke. Jeg vil også godt lave noget, jeg selv synes, der er pænt. Altså, eller hvor jeg har tænkt lidt selv. Så det er jo det, der hedder... Okay. Jeg kommer lige tilbage om 2 minutter, nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Og jeg har forberedt mig, ja, men jeg kan ikke huske det alligevel. Så I tager lige et sip af jeres kaffe. Jeg er her. Bare rolig, mine venner. Jeg er hos jer, selvom I ikke kan se mig. Det hedder Find Your Fate. Af Andrea Mowry. Så har det nok været birds of a feather. Det gik som en sejrs gang sidste sommer. Så tænkte jeg, fint, det, så vil jeg strikke noget andet. Men jeg vil gerne strikke den der spids alligevel. Godt nok, bla bla bla. Jeg strikker Find Your Fate. Jeg har så ikke nået længere. Jeg har vist det frem flere gange. Jeg har jo ikke nået længere end hertil. Og det er jo det her, hvor man... Og grunden til, at jeg hele tiden går død i det, det er, fordi jeg synes, det er enormt irriterende. Men man kan simpelthen, uanset hvad... man gør, så kan man ikke slippe for at skulle strikke med en maskemarkør, hvis man vil være sikker på, at den her samling inde i midten, den bliver ved med at ligge i midten, og den ligger det samme sted. Jeg har lige siddet og talt med en anden en om det i dag, og jeg har egentlig prøvet, vi har overvejet, der må fandme være en eller anden mulighed for, hvordan man kan gøre, så man slipper for at have den der skide maskemarkør hængende der. Og summa summarum, min konklusion personligt er, at hvis der havde været en løsning og et alternativ, som man kunne slippe for at have den der markør, så var der sikkert nogen, der havde, altså så havde hende der, der har lavet sjalet, så havde hun sikkert brugt den løsning. Fordi det er bare tidsirriterende at sidde med. Pernille, ved jeg, Skav, hun sagde noget om, at hun satte den fast på selve den her, så flyttede hun den bare sådan, når hun havde strikket et par centimeter, rykkede hun den med op. Fordi hun kunne stadigvæk godt til, men jeg ved det ikke, altså, men det er der jeg har været stoppet hele tiden. Det jeg gerne vil tale med om, det er jeres erfaringer med garnet, fordi det siger sig selv, når man sådan shopper rundt mellem det man strikker,
så bliver garnet i strikketøjet taget op og ned af tasken en milliard gange. Det gør det også, når man strikker fra den ene ende til den anden uden afbrydelse og kun på det samme stykke strik, men man har det jo i hænderne rigtig meget. Og man har det i sin taske rigtig meget, eller i sin strikkekurv rigtig meget, eller til at ligge og flyde under en kat rigtig meget. Men det er jo et stykke strik, som faktisk allerede fra starten jo er i brug. Og vi ved jo alle sammen godt, at strik, der er i brug, det arbejder jo. Det har jo en eller anden, det lever jo på en eller anden måde. Og vi ved også, mange af os, og det altså, at strik jo, garn opfører sig forskelligt, jo blødere det er. Og så jeg vil lige sige med det samme, det her, nu taler jeg om noget udelukkende som forbruger. Jeg vil simpelthen ikke begynde at rode mig ud i det tekniske, og det igen, fordi det er jeg for meget, jeg kan ikke have den slags, jeg har ikke plads til det inde i hovedet, så jeg glemmer den slags tekniske, professionelle garndetaljer, og jeg ved jo intet om garnfarvning, og hvordan man spinder garn, eller laver garn, eller hvor det kommer fra. Er det køer, eller grise, eller får? Det ved jeg ikke. Jeg bruger det bare. Men vi ved jo, jo blødere garnet er, jo mere fnuller det jo ved brug. Og det er derfor, man kan, og de kalder det jo peeling på engelsk, og det er derfor, man kan købe de der peeling-maskiner. Og sådan har jeg slet ikke fået taget mig sammen til at købe endnu, og det er kun fordi, jeg bliver ved med at glemme det. Og så er der nogen, der siger, at man kan bare bruge en eller anden barberskraber. Det har jeg ikke rigtig lige kunne få mig selv til endnu, fordi den sidder der altså gamle hår i fra lårene. Nej, fra lårene. Jeg har ikke hår på lårene, for helvede, det har jeg ikke. Jeg har hår alle mulige steder, men jeg har ikke hår på lårene. Nej, det sagde jeg ikke. Nu er det bare løber ud, altså. Nej, stop. Jo blødere garnet er, jo mere, det er jo noget med, hvordan, om der er hold på de der fibre på en eller anden måde. Og så er det, jeg egentlig bare vil sige, det er ring til Marie over for Skovstrik, hvis I vil vide mere om det, fordi det ved hun noget om, og det er hun skide god til at tale om. Ring til Marie. Ja, eller følg med på hendes podcast. Den her, som jo er grov, altså er det her softwool og silkeuld og hvad der ellers er brugt, den piler jo ikke ret meget, fordi det er jo noget helt andet uld. Der kommer de der små dudelutter på. Altså jeg begynder at blive helt vild i håret bare af at se sådan en lille, dem kender vi alle sammen, de der små fnuller og børger der. Doing. Og så er det, man kommer til at gøre sådan her. Og så er det, man skal støves ud. Ikke? Sådan der. Det her sjal her strikker jeg i noget rockerblødt garn. Og jeg strikker det jo i to farver. Havenarkomanen og pesto. Og så har jeg puttet lidt silkeuld ind i. Og nogle gange så bruger jeg den her, andre gange bruger jeg den her. Og det er sådan lidt, hvad jeg lige synes og har lyst til. Og jeg har jo ikke nået så langt endnu, men det er jo det her. Så sætter jeg sådan her ud. Og det bliver jo mega flot. Det der skete, det var jo, jeg så en strikkepause, at Jeanette var i gang med at strikke i garnet, der hed Havenarkomanen. Og det kunne jeg jo simpelthen ikke overskue, fordi altså, jeg elsker jo min have. Så selvfølgelig skulle jeg da også have noget strikket op i noget garn, der hed Havenarkomanen. Så jeg spændede over til Malene. Jeg vil have noget garn, der hed Havenarkomanen. Så jeg, og så havde hun noget pesto liggende. Nej, hun havde, jeg kan sgu ikke engang huske rækkefølgen, så havde hun, jeg havde købt noget strømpegarn i indfarvningen pesto, og den farve var jeg så vild med, at jeg bad hende om at lave en pesto indfarvning i det her også, så jeg havde det, så det passede sammen med det her. It's soft. Denne her, den ser sådan her ud. I kan godt se, blød og lækker. Og nogen, der er nogenlunde samling på den, en lille smule. Men denne her. Og I ved jo, jeg har jo hele tiden været, og det, jeg nægter simpelthen at sige andet. Men jeg er jo kæmpe fan af hvad hedder det, jeg synes, at det gider slet ikke snakke om. I ved, jeg har været rigtig glad for Marlene Skarn, og det er jeg stadigvæk. Blablabla. Men denne her havenarkoman her, den er jeg faktisk lidt træt af, og jeg har ikke fået det gjort endnu. Og hvis du ser med mig alene, så er det faktisk min mening, at jeg lige vil ringe til dig for at høre, hvad du egentlig har at sige til det. Og hvad, fordi det her, I kan se, hvor lidt jeg har strikket.
Det har været op og ned af min taske nogle gange, men faktum er, at... Prøv at se, hvordan det ser ud. Det her, det er ikke en halo. Det er ikke det samme, som at man køber mohairgarn for at få fluff i sin trøje. Det er simpelthen slidt. Det er så blødt, at det allerede inden jeg er i gang med at bruge det skide sjal, har så meget, og det er ikke peeling på den måde, at altså det er simpelthen fibre. Nu skal jeg finde, der kan I se det. Det er simpelthen fibre, som løsner sig. Det er, som om, altså, det er simpelthen som om garnet stille og roligt er ved at gå i opløsning. Og det jeg er jeg da enormt ked af. Altså, og det igen, jeg er jo ikke ude på, det ved I, jeg er ikke så vild med det her med at køre kritik af, eller, altså, og jeg vil helst ikke gøre noget at være urimelig, og jeg har slet ikke lyst til at tale om dårlige reklamer og alle de her ting, men denne her, jeg købte jo 3 nøgler af den, og det har jeg faktisk ret dårligt med, fordi et eller andet sted gider jeg jo ikke at strikke noget op, der ser sådan her ud allerede inden jeg har brugt det. Hvis nu jeg havde været i gang med at strikke en eller anden trøje, som ville tage mig meget lang tid, og som ville give mig enormt ondt i skulderen, og som måske også havde fået brændt et par jernceller af, fordi opskriften måske havde været indviklet. Hvis det så ser sådan her ud garnet allerede inden jeg begynder at bruge trøjen, altså så har jeg det bare sådan, at fordi det kan godt være, at der er nogen af jer, der har mere erfaring med sådan noget garn her. Jeg er jo... Det her med at bruge merinogarn og alle de her garn, altså... Det er jo nyt for mig. Jeg har jo altid været den der uld, altså mere rå uldstrikker. Det er, som der er nogen, der kalder krasuld, ikke? Det kan godt være, at I siger, at det er bare sådan, det opfører sig. Det må man leve med. Sådan er det, hvis man vil have det her super bløde garn, så er det bare sådan, det er. Det er fint nok. Så kan jeg så bare konstatere, okay... Så gider jeg ikke længere, så er jeg færdig med at købe, jeg vil ikke længere bruge her garnen, der er så blødt, fordi det her, det gider simpelthen ikke. Det synes jeg er noget lort. Til gengæld, så den her, den gør det ikke lige så meget. Det er stadigvæk det samme type garn, men den er ikke lige så slem. Så kan jeg jo bare konstatere, at det garn, som Malene har, altså strømpegarnet er jo, altså det har jeg intet at sige til. Intet som helst, og jeg vil stadigvæk ikke sige noget dårligt. I kan godt høre på mig, det er rigtig svært det her. Men jeg synes bare, er det normalt? Altså er det, hvad man kan forvente, når man køber mega blødt garn? Fordi så kan jeg jo bare sige, okay, fremover så vil jeg hellere strikke i hampegarn nede fra, eller i sådan noget sejlgarn, man bruger til at binde planter op med, end jeg vil strikke med det her. Fordi jeg synes, det her garn er træt allerede, inden jeg er færdig. Og det er bare, fordi jeg tilfældigvis er i gang med et projekt, som er et af dem, hvor jeg bliver ved med at lægge det fremme. Nu er der så pludselig ikke kun maskemarkøren, og at det der med midten, som er en lille smule... Nu er garnet også bare så blødt, at jeg, det er sgu som om, det går i opløsning på hænderne af mig. Eller for øjnene af mig, uden at jeg... Altså, hvad er det... Og igen, Malene, meningen var egentlig også, at jeg ville ringe dig op for at høre, hvad du selv har at sige til det, og det har jeg ikke lige fået gjort. Fordi det kan også godt være, at det er tilfældigt, at det måske er en dårlig levering eller en fejlbehæftet levering. Hvad ved jeg? Og altså, jeg vil jo helst kun sige gode ting og tale pænt. Og alt muligt. Men det var lidt det samme som, at jeg var lidt, sådan, lidt sur på den der strømpeblokker fra Katrinkles, som jo kom. Det har jo ikke noget med Connie at gøre. Jeg købte, det har jeg også allerede glemt, med den her strømpeblokker, som skulle bruges sammen med 50 forskellige skruer. Og jeg synes egentlig, den er lidt åndet, men den kommer op fra Yarn Forward. Og det er jo ikke fordi, det er jo ikke, at jeg synes, at det produkt fra Katrinkles er røv og nøgler. Det er jo ikke en kritik af blander jeg tingene sammen, nu begynder jeg at blive træt. Det er jo ikke en kritik af Connie eller Jan Forward, fordi hun har bare været forhandler af det. Så det går helt tilbage. Og det her garn her, det som jeg så også måske øver lidt over, det er jo ikke så meget Malene. Og det er jo slet ikke hendes indfarvning, fordi jeg er jo helt vild med den indfarvning. Hvis hun kunne lave havenargumenten i strømpegarn, så var der bare sådan her, og havde købt 100 nøgler, ikke? Altså, det her spørgsmål er, om det er producenten, der har sendt en dårlig, et dårligt batch. Fordi det her, det er allerede købt og ligger så langt tilbage nu, at det er fra starten af deres
It's Yarns som firmas åbningstid. Så måske har deres erfaring med, hvem de skulle vælge som garnleverandør, den er måske blevet bedre, siden de har haft købt det her garn hjem. Altså forstår I, hvad jeg mener? Giver det mening, det jeg siger? Jeg vil helst ikke kritisere firmaet, jeg vil kritisere leverandøren af babyen. Det er sgu da storken, jeg vil kritisere. Det er ikke forældrene, det er storken. Jeg brokker mig over storken. For helvede, hvad er det for en stork, det her? Og nogle gange, så er det jo også rart at dele, altså at tale om, ja, ikke? Oplevelser med det, man har. Inden jeg slutter, fordi der jo kommer den her lille halve time bagefter med sybord. Det passer meget godt. Så skal jeg lige vise jer de tasker, fordi dem er jeg faktisk lidt stolt af. Og jeg regner med, at jeg vil sy en taske mere, og så bliver de sat til salg. Som sådan en samlet ting, som jeg gjorde sidst også med. Og den her serie, den er jo så strimet. Og mange af jer ved det jo allerede, I har set det, fordi jeg har jo vist dem jo også inde på min profil, inde på syerslutter. Men jeg synes jo bare, de er så fine. Og det er genbrugsmaterialer. Der er nogle enkelte små nye ting, blandt andet så bliver jeg fristet af noget tilbud. Jeg fandt et sted, hvor de havde sådan noget det her, der hedder Gjort. Og det er ret tyndt i det, så det er sådan, lige så blødt som tasken. Så det er sådan, det er nyt. Men ellers så er det jo genbrug. Blonder og knapper, og jeg har leget lidt med knuder, og skal vi se. Og så hænger der lidt dims på. Altså, det er jo simpelthen bare fordi, jeg synes, det er lidt sjovt. Så det der. Der er lidt mere fra klokkestrengen. Og så den sidste. Det var jo den, jeg lavede den her uge her. Og den er faktisk blevet meget bedre, end jeg lige troede. Jeg kan jo godt lide at lave tasker, hvor der er lidt dims på. Og den her, der er faktisk mindre dims på, end jeg egentlig havde regnet med, der skulle være. Og nu bagefter kunne jeg se, der kunne det have været sjovt at lave et eller andet asymmetrisk med nogle knuder eller noget et eller andet. Men det gider jeg ikke, fordi nu er der to lag stof, og det bliver rigtig, rigtig hårdt at sidde og sy med. Så det bliver ikke sådan. Den bliver ved med at være sådan her. Men så er fokus også, detaljerne er heroppe. Og det her, det er simpelthen, jeg har arvet en nederdel. Min moster har haft købt. Min moster er størrelse 100 ekstra large, ligesom mig. Så det var sådan en kæmpe nederdel, men en lidt af en gammel jeansmodel, kan jeg huske dem, hvor der var knapper hele vejen ned og lommer. Og sådan meget smalt i det. Og så var den i det her kraftige stof, som betød, at den, der var jo ikke det, man kalder positive ease. Der var ikke noget give i. Så der var ikke nogen bevægelsesfrihed. Sådan, altså jeg kunne simpelthen ikke have lade den på. Plus, at den var så stift. Jeg er så svejrykket, den var så stift, det kender I godt. Så den stod lige op her, og så var der sådan jeg plads til en 3-4 hænder om bagved. Ej, jeg kunne slet ikke have lade den på. Men jeg kunne godt lide den der linning. Men som I kan se, så er den her linning, den var jo faktisk, den kan jeg jo ikke have på, vel? Men den var lige så stor her, så jeg har klippet den ned og syet den sammen af flere forskellige dele. Men hvis man tager sådan en linning, som jeg synes, den var jo, har jo både det fineste her på indersiden og alt muligt. Jo flere lag, jo tykkere bliver den, og så bliver den jo også uhåndterlig. Og min symaskine er så gammel, den kunne ikke rigtig, ville kunne ikke. Den har problemer med at sy igennem. Nu skal jeg lige finde for mange lag. Der er jo det her. Her der er to lag stof her. Og så her, ikke? Så jeg har simpelthen haft lavet nogle samlinger. I stedet for at sy dem sammen side mod side og sy ned, så har jeg limet dem sammen. Jeg har sat. Jeg skal lige se her. Jeg skal se her. Jeg har to stumper tilbage endnu. Jeg har simpelthen gjort det, jeg har gjort sådan her, doing, og så har jeg taget noget strygefliseline og strøget på her, og så har jeg så limet den sammen med et andet stykke stof ned, så, og så har jeg så bare syet, fordi det ser pænt ud. På den måde, så er de to sider jo kommet til at hænge sammen, uden at det er blevet de her, for de kan se, hvor mange lag der er her. Der er jo mega mange lag. Der er ja, ikke? Så jeg kan godt se, hvis nu det her, det skulle sy sammen sådan her, så ville det give alt det her, som så skulle foldes ned bagefter,
og stryges. Ah, men det, altså det bliver lige der. Det er der, hvor min symaskine, og jeg har nogle nåle, der, altså jeg har jeansnåle, jeg har nåle, der kan tage det der, men det ville komme til at se bulket og mærkeligt og grimt ud. Altså det giver ikke en pæn finish. Så jeg gjorde det, at jeg, der var noget inderfor og sådan noget. Jeg har klippet alt, inden jeg lavede den der limning her. Så klipper jeg alt overskydende af. Der har været noget inderfor her fra lommer. Det er svært at vise, fordi jeg kun har den her stump tilbage, men jeg har klippet alt overskydende fra. Jeg har siddet med en saks og jeg klipper ind med en saks her og klipper så meget jeg kan af det her overskydende ekstra dimmer af her. Så jeg har simpelthen forsøgt at fjerne så meget som muligt af det, der fylder, sådan så tasken ikke bliver så bulket. Og jeg synes, det er blevet ret sjovt, og det er blevet ret fint, og det kunne lykkes. Og så blev, da jeg så endelig havde lavet hele det her stykke færdigt først, så var det lidt med vilje, jeg har givet den her hank her. Normalt så kan jeg jo godt lide tasker med to hanke, og dem syr jeg fast. Inden jeg monterer tasken til sidst, så sørger jeg for, at hanken er syet fast imellem de to lag her. Usynligt derinde. Og det ville jeg ikke her, fordi igen så ville det give et kæmpe tykt stykke stof, jeg skulle sidde og sy ind imellem. Så jeg besluttede mig for, okay, så bruger jeg, fordi det her, det er stolpen, hvor der har været knapper. Det er jo zigzag. Det her, det er flere lag stof, hvor der har været en åbning. Jeg skulle ikke engang se det, jeg har zigzagget det rundt. Der var på den ene side, jeg kan ikke huske, hvad jeg var på den side, der har der været en åbning, sådan, så man lige kunne gøre sådan her doing, så sad der en knap på den ene side, og her der var knaphullet her. Så stolpen i nederdelen. Men jeg har bare klippet det helt tæt til, og så zigzagge, fordi det var den smarteste løsning, for ikke at det skal frynse, og for ikke at jeg skulle sidde og lave alt muligt med at bukke om, og lave en usynlig kant her og sådan noget. Så det var den måde. Men så endte det jo med, at jeg måtte sy hanken på. Den har jeg skjult inde bag den der. Hernede. Så den her taske, den er lavet på den måde, at jeg har det her, det er syet på, efter jeg har syet selve posen. Normalt ville er hankene syet på inden, altså i samme proces som posen. Jeg kan ikke forklare det bedre end sådan. Og så endte det med, at det her stykke her, det var bredere end selve posen, så tænker jeg bare, det gider jeg simpelthen ikke lave om. Så den er syet fast hele vejen, dertil, herfra hertil, og så blaffer den her, og det er simpelthen blevet en del af taskens design. Og sådan gik det til, og der er jo rent faktisk bæltestopper i, så hvis man er rigtig fidus kreativ, eller vil have sat nogle ekstra, man kan jo sætte nogle nøglering i, altså man kan jo fandme selv finde på alt muligt fidus. Til gengæld så var jeg så fikseret på, at den skulle have et lidt maritimt udtryk, så det gamle badeforhæng, jeg købte, jeg troede faktisk, det var et stykke stof. Det har ligesom sådan en underlig fløjlsagtig for overflade på den ene side. Så jeg kom hjem, så tænkte jeg, at det skulle da et badeforhæng. Skide være med det, det kan bruges alligevel. Jeg var så optaget af hele den her, at jeg glemte at sy lommer i, så der er ikke nogen ekstra lommer i. Det skal man vide, og det ved I også, fordi det har jeg også skrevet. Det kan man jo læse sig til. Og kobberstoffet, det var et reelt stykke stof, som måske har været noget, der har været til års en gang, men det er jo ned fra Folkekirkens Nødhjælp. Det var nok om det. Jeg synes bare lige, jeg vil vise dem. De skulle have været vist i min syafdeling, det glemte jeg. Nu syr jeg en til mere. Fælles temaet, det striber. Der er den her, den synes jeg faktisk, den er så vild med. Det var sengtøj, det var et dybetræk, jeg fandt ned i Folkekirkens Nødhjælp med sommerfugle på. Og på sommerfuglene, på den ene side var der sommerfugle, på den anden side var knapper eller prikker. Og jeg har så brugt kanten af dynbetrækket, har jeg gemt, fordi der var jo allerede syet en hel masse, så har jeg brugt det til ham. Men fælles tema, det er striber. Så jeg skal lige have syet en lille stribetaske mere. Så ryger de til salg. Og så var der en i dag, der var så kvik og spørge mig, hvordan går det med opsparingen til den der bil? Er du ved at have nået at få samlet sammen til det?
Og gider I godt lade være med at spørge om det? Altså, for nej. Det går langsomt, fordi så kommer der lige en halvdød kat ind over. Så kommer der noget nyt garn fra Birkeberg ind over. Så kommer der nogle planter og nogle klematis ud til haven ind over. Jeg kan lige så godt sige det, som det er. Altså, jeg hører til den type menneske, som har meget svært ved at køre en opsparing. Og det er der for helvede også derfor, jeg har en dame op på kommunen, som styrer min økonomi, og som sørger for at hjælpe mig med, at mine regninger bliver betalt. Og det er, at de bliver betalt til tiden. Det er en af den slags ting, jeg simpelthen bare ikke... jeg mangler den chip, jeg mangler den indkodning i min computerhjerne, som gør, at jeg selv kan bevare overblikket til det der. Og så er den ikke længere. Jeg gider ikke at høre for det, jeg gider ikke at debattere det. Det er bare et faktum, det er den virkelighed, jeg lever i. Så det der med at få sparet op. Nå jo, så vil jeg have et træ ude i haven til ære, til minde for Herman. Så i mellemtiden, så der sker jo hele tiden et eller andet, som gør, så glemmer jeg også de planer, jeg lægger. Så kommer jeg fra det, og pludselig så ser jeg noget, ikke? Så køber jeg en kjole, fordi jeg ser en kjole, der er billig, og som jeg kan passe, og nej, hvor er den pæn, og en ny farve. Jeg kan ikke finde ud af at spare op. Og det er også derfor, jeg ved, at jeg har lange udsigter med den der skide bil. Jeg håber jo, at jeg har lov at have drømmen, jeg har lov at have planen. Jeg håber, at jeg kan nå dertil på et tidspunkt, hvor jeg kan få sparet op. Jeg kæmper en kamp, men nu, ja, jeg er for helvede kun et menneske. Og problemet med kun at være et menneske, som er strikker og som samler på garn, det giver sig selv. Så er den skid bare ikke længere. Det er pisse svært. Det er død svært. Nu har jeg sagt det, jeg ville i den her uge her. Og jeg har sagt det, jeg ville i den her uge på en måde, så der rent faktisk kommer en podcast 2 gange. Altså med en uges mellemrum, hvilket jo er det spor, jeg gerne vil tilbage på. Og jeg kommer fredag morgen. Og så har jeg ikke mere at sige. Jo, det var sgu da det, jeg lige stod og skrev ned her. For det første. Husk at bruge den der med det der tag med garn. Uld er lykkepiller, garn er uldne lykkepiller, eller hvad fanden det var. Det er. Jeg hader at opdage, når jeg har nogle begrænsninger. Jeg synes til gengæld, det er sjovt at prøve nye ting af, hvis det er at se, for at udfordre mig selv og stille mig selv nogle nye opgaver. Og en af de ting, jeg kastede mig over i entusiasme og i vildskab, det var jo at gøre og etablere mig flere forskellige steder, fordi jeg synes, det er sjovt. Faktum er, jeg bliver jo træt af det, og jeg siger rigtig altid, jeg siger for meget faktum er, det er en rigtig dårlig vending, jeg skal prøve at øve mig, eller hvad man siger det hele tiden. Virkeligheden er, at jeg simpelthen ikke gider bruge tiden på det. Undskyld. Søde, kære venner, som kommer og besøger mig hjemme i min stue, som regel uge efter uge, gider I ikke godt at bære over med mig, når jeg siger, at jeg vil meget hellere bruge min tid ude i haven, og med mit striktøj, og ved min symaskine, end ved computeren. Det er den måde, jeg er indrettet på. Jeg oprettede blandt andet gruppen inde på Ravelry. Og det er ikke fordi, jeg har tænkt mig at lukke den som sådan. Nu kan den bare få lov at køre eller være der. Men jeg gider bare ikke bruge den. Jeg gider simpelthen ikke bruge den tid. Undskyld. Og det kan godt lyde både usympatisk og alt muligt. Jeg indser bare mine begrænsninger og ting. Jeg gider simpelthen ikke at bruge den tid. Det tager også at skulle gå derind og holde gang i en gruppe. Nu er det prøvet. Det er sjovt. Og altså, den kan få lov at eksistere. Hvis der er nogen af jer, som har lyst til at tænke, jeg kunne godt tænke mig at være administrator i den gruppe. Eller hvad fanden hedder sådan noget. Så skriv til mig, sig til mig, fordi så kan jeg koble jer på som medbestemmer. Og så gruppen kan få lov til at køre, og hvis der er nogen, der kan holde gang i den bedre end mig, så lad os gøre det, men jeg kan bare ikke holde gang i det. Jeg har store problemer med min Facebook-profil, fordi jeg lavede jo om på tingene. Fordi jeg tænkte, jeg synes jo selv, det var så skidesmart, så kunne jeg lave en Facebook-profil, som hed Strik og Sludder. Og så kunne jeg have min egen profil, Henriette Hall, til min egen lille lukkede kreds af familie og nære venner. Og jeg bruger ikke nogen af dem. Jeg prøver at huske på, når jeg poster noget på Instagram, så indimellem, så husker jeg lige at trykke på en knap, sådan, så det bliver sendt videre til Facebook. Og ja, når jeg siger tryk på en knap, så ved jeg godt, at man kan indstille den automatisk til, at den bare gør det. Men det vil jeg ikke. Det er ikke alting, jeg gider at dele med Facebook.
Og jeg kan ikke forklare hvorfor, men jeg, altså, det må være nok med nogle af alle de her ting. Men jeg har også fået lavet mig en profil, hvor jeg ikke kan finde ud af, hvordan den fungerer. Der er så mange funktioner, og så var der en, der sagde, at det er måske fordi, du har lavet en professionel profil, i stedet for en hobbyprofil. Og jeg, altså prøv at høre, er der flere muligheder, spørger jeg så bare. Ja, det er der åbenbart. Så jeg har altså fået lavet mig en profil, som er totalt indviklet. Og så indimellem, så pludselig går det op for mig, fordi jeg er inde på Messenger og kan se, at der er nogle af jer, der skriver beskeder til mig via beskedfunktionen i Strikkersluders profil på Facebook. Det kan godt være, at der går flere uger, før jeg opdager det. Altså, så lægger jeg ikke mærke til det. Så jeg har det sådan lidt, nu går jeg lidt og tænker, skal jeg lukke den ned, og så gå tilbage til, at jeg bare har min egen, og at jer, som har lyst til at følge med, I kan gå tilbage og være mine venner på min egen Henriette Hall. For jeg kan simpelthen ikke finde ud af det, men det er for mange, der er for mange platforme, jeg synes, det er. Og det er jo totalt selvmodsigende, fordi jeg ved jo også flere gange i de to år, eller i den periode, jeg har været podcaster, så har jeg sagt, jeg gider ikke at være på alle de platforme. Altså Instagram, det må være nok. Det er rigeligt, hvad der foregår der, og den er en tidsluger i forvejen. Og så går jeg jo ind, og altså, jeg ved godt, det er selvmodsigende, og nogle af jer har måske også selv tænkt tanken og været skide kloge på mine vegne derude hjemme i jeres egen stue. Jeg er først nået dertil nu, og det siger noget om, hvor langsomt mit hoved det arbejder på visse punkter. Det er hurtigt på andre punkter. Men altså, jeg har først nu nået til den konklusion, at hvad fanden skal jeg med en Instagram-profil, og en Facebook-profil, og en Facebook-profil, og en Ravelry-profil. Og man kan også kontakte mig via Messenger, og så har jeg også en mobiltelefon, og jeg har en iPad, og jeg har en computer, og jeg har et fjernsyn, og jeg har et toilet og en kaffemaskine. Prøv, jeg kan ikke holde det ud. Det er for meget. Så nu lukker jeg simpelthen, altså, jeg kan godt frygte lidt, der sidder nogle af jer derude, som bliver enormt sure, eller fornærmet, eller tænker, ej, hun fandme stop. Altså, hvorfor laver hun den der strikker og slutter af Facebook-profil, og så lukker hun den ned igen. Det, hun kan rende opgaven, vi skrider. Jeg gider jo ikke at være upopulær, men hvem fanden gider det? Men det kan godt være, at jeg overvejer at lukke den der strikkersluder-profil ned, og så jer, som er tålmodige og hardcore tilhængere nok, I smutter med tilbage og kan ansøge om venskab over hos Henriette Hall. Så bliver I godkendt, og så kører jeg bare ind. Jeg ser, det ser ind for meget. Så i virkeligheden, så tror jeg, at jeg vil gøre det nu, at jeg vil sige til jer. Det kan godt være, at jeg skal skrive det, og jeg skriver det inde på Strikkersluders Facebook-profil, og så kan jeg, men så bliver det et eller andet kort med, been there, done that, tried this, didn't work, og farvel, og så jer, der har lyst til at følge videre med, I skal bare hoppe tilbage og ansøge om venskab over hos Henriette Hall. Fordi for mig, jeg har jo opdaget, at det gør ingen forskel. Jeg vil skille skidt fra kanel, jeg vil skille mig selv ad fra hele det her offentlige liv, man har, når man har en podcast. Men jeg tror faktisk ikke, jeg har postet mere end to, måske tre opslag, siden jeg skilte de to, altså inde på min private Henriette Hall-profil. Fordi jeg gider ikke alt det der hele tiden. Har I fattet det? Har jeg gjort det klart for mig selv? Altså, forstår I mine bevæggrunde, så er det fint, og gør I ikke, så er det simpelthen bare ærgerligt. Det er et spørgsmål om at fordele sin tid. Det er det der med, man skal jo finde balancen i sit liv. Jeg prøver at finde balancen i den kost, jeg spiser. Det er i øjeblikket kæmper rigtig meget med det her med, at jeg ikke må spise for meget usundt. Det går stadigvæk fint, men jeg burde... Ja. Så balancen kunne også være, at man skulle skære nogle af alle de der medier fra. Altså, jeg har min YouTube-kanal. Ja, jeg står og snakker med nu. Og så har jeg min Instagram. Fint. Og så har jeg Messenger. Det er der, hvor der også er strikkegrupper og sådan noget. Det er super godt. Så må det bare også være nok. Der skal også være tid til at gå på toilettet og brygge kaffe. Godt. Det var dagens lille... Jeg tog imod i en eller anden lille... Tak for denne gang. På fredag, når I sidder og kigger på mig. Nogle af jer må måske så være på allerede på fredag. Og gør I det, så bliver jeg glad. Gør I det i weekenden, så bliver jeg lige så glad. På fredag er det helligdag. Så derfor er det passende, at jeg sørger for, at der kommer et mega langt... Altså en meget, meget lang episode. Så jeg har masser at sidde og hygge med. Tak, fordi I gider komme på besøg hjemme hos mig. Nu vil jeg rydde af bordet og gå ind og sove, for nu er jeg træt. Kan I have det rigtig godt, og vi ses forhåbentlig om en uge. Hej hej. Hej med jer. Det her, det er Syg og Sludder, Henriette, som lige har besluttet for at lave en lille video om min
det her sted i stuen, der er indrettet og endt med at være der, hvor jeg er kreativ. Og jeg har jo flyttet rundt og lavet om mange gange, og nu er det altså endt sådan her. Men jeg synes faktisk selv, det ser rigtig fint ud. Og så tænkte jeg, at inden vi går i gang med strikkerslud, som vi plejer, så laver jeg lige en lille rundvisning. Og det er sådan lidt improviseret, så det var slet ikke meningen, at det var det, jeg skulle lige lave i dag. Men nu kunne jeg bare mærke, man skal gå med, når man lige er stødet til sådan nogle ting. Så det, jeg vil gøre, det er, at jeg vil fortælle jer, hvordan jeg har bygget det op. Fordi det er jo et klistermærke. Det er et puslespil af mange små elementer. Og jeg har vendt skærmen, fordi det skulle gerne være sådan, at det er til at se ordentligt, når man sidder i YouTube. Og ellers ville det være mest normalt at holde mobilen på den anden led, men så bliver billedet jo så smalt, så til gengæld så, ja. Men altså, det er i, min plads er blevet sådan her nu, fordi jeg jo endelig langt om længe pludselig kunne realisere min drøm om at have sådan et kæmpe bord, jeg bare kunne stå ved. Det er naboens gamle spisebord. Og jeg håber på et tidspunkt, at jeg kan finde, låne mig frem til, eller få købt mig en billig brugt, eller et eller andet, sådan en af de der slibemaskiner, så kunne jeg godt tænke mig at få bordet slibet ned. Og så male benene og stellet i en eller anden farve, og så bordpladen den bare var træfarvet. Men jeg har indtil videre fået sat hjul på, fordi det havde jeg også haft en drøm om længe, at så kan det køres rundt, hvis det skal være. Bordpladen er kæmpestor, og bagved der står et andet gammelt spisebord, som også er fra naboen, som de har klunset, der skulle smides ud. Og nedenunder står der også en hel masse ting. Og fordi det er et arbejdsbord, så er det jo sådan indrettet, at jeg og ikke har nogen, der bestemmer over mig. Så kan jeg jo skrue alle mulige og klistre alle mulige ting på, som er smart til at hænge og gøre ved. Så jeg har klistret nogle små kroge på og skruet nogle skruer ind, og der kommer sikkert mere til hen ad vejen efterhånden, som jeg finder ud af, hvor der lige mangler et eller andet. Men bordet som sådan, nedenunder der er baljer med garn, de tæpper, jeg er i gang med at lave. Så her på kanten, der har jeg gjort sådan, at jeg kan hænge nogle ting op, som lige skal være i nærheden. Og så er der de her to gamle, eller de to baljer, som jeg har fået af Esther og Karsten, da jeg flyttede i det forrige hus. De har været brugt til mit vasketøj. Nu er de blevet til stofbaljer. Og så er der poser med projekter og ting, der måske skal blive til noget på et tidspunkt. Og et gammelt bord, som jeg har skubbet ind under, fordi jeg ikke lige har haft det i brug. Og der er der sådan et lille håndtag på, så der kunne hænge nogle S-kroge. Det er skide smart. Og nu hvor Herman ikke lever længere, så har jeg jo også fået genoplevet min tro på, at jeg på et tidspunkt kan få lagt mit puslespil. Ja, jeg bliver lidt forpustet af det her, så det skal I ikke tage af, hvis jeg stønner lidt. Men det her, det er så min syplads. Og her på min stå-op-sygplads, der har jeg jo bare samlet alt det, som ligesom inspirerer mig, og som er fedt lige at kunne stå til og gå til, uden at det skal pakkes sammen. Og det består af, det er jo alle de stumper og stykker, jeg klipper ud af genbrug. Både af tekstiler, jeg har gået og gemt, gammelt tøj, jeg ikke kan passe længere. Jeg har også fået tilsendt efterhånden nogle forskellige stykker, altså nogle kasser med nogle materialer i fra andre, som ikke lige synes, de havde brug for det længere. Og jeg kan godt lide at arrangere tingene, så det står og lige, ja. Det er bare sådan, jeg er, og nogen kan bedst lide helt rene bordplader, og det er også enormt praktisk, når man skal arbejde. Men jeg kan godt lide, at jeg kan se, hvad jeg har, og gribe og gøre i det. Og lige nu er her det seneste, jeg har, der ligger her, det er den her. Den fik jeg tilsendt i den her uge her. Fordi at, ja, der blev tænkt på mig om, at det kunne være, at jeg måske ville overtage den. Den var blevet til over sin reol, hvor der fyldte for meget, og jeg gik jo helt i baglås over, gud, må jeg virkelig få den? Og det måtte jeg. Og det, der er så fedt ved den, det er, jeg kendte den ikke, men det er jo akvarelmalerier. Ja, og vi kan se, det her, det er jo en caprifolie for eksempel, ikke? Og det handler om natur og have og
smukhed, var jeg lige ved at sige, og men inde i. Prøv lige at se her. Det første, jeg tænkte, da jeg åbnede bogen, det var, Gud, det er tæppe, det er tæppe, det skal jeg hække. Og da jeg så sluttede og var færdig med bogen, Gud, der er et mere i en anden farve. Prøv lige at se. Jeg er ret sikker på, at dem, der har lavet bogen, de har sgu da ikke tænkt på hæklede tæpper, da de gjorde det. Men se lige de farver her. Det er jo en firkant, ikke? Jeg er godt klar over, at der er så mange firkanter, hvis man hækler det op i en fornuftig størrelse. Hvad man nu, hvilken nu opskrift man bruger, så er det jo nærmest sengtæppe, man kommer ud med. Men prøv lige at se, hvor flot det er. Og indeni, der er der bare de skønneste illustrationer. Og der er en kalender, som ikke er årstidsbestemt, så man kan bruge den år efter år. Det er en evighedskalender. Jeg er simpelthen så fuldstændig færdig over den. Jeg tænkte, at jeg har... Altså... Jamen, jeg døde jo lidt, da jeg åbnede den. Jeg anede ikke, hvad der ramte mig. Jeg vidste ikke, hvad jeg havde sagt ja til. Jeg havde bare sagt, yes, den vil jeg da gerne. Det ser spændende ud. Den ser fin ud. Hit me. Send den bare til mig. Jeg skal nok få glæde af den. Og så er der det der. Altså, alene de to tæpper, der er her, det er nok til, at så er den bog allerede... så har den udtjent sin værnepligt. Så den ligger fremme. Den går jeg og kigger i jævnligt. Kigger lige i den. Så er der min... den her, jeg laver notater i. Det er noget, jeg skal sy. Så ligger der lidt... der kommer altid lidt stofrester, som lige mangler at blive lagt på plads. Og så nogle af de senere måneders investeringer fra den der håndarbejdsbogklub. Som jeg synes kunne være fede at have. Der har købt jeg den der. Og den der. Og den der. Og dem er jeg også i gang med at sidde og nærstudere og øve mig lidt med. Og det er jo den der bogklub, der hedder... Ja, et eller andet. Men hvor der er håndarbejdsbøger til bogklubpriser. Lidt ligesom en Gyldendals bogklub, bare for håndarbejde. Det er jo fint. Så de ligger sådan her. Og så er der jo Flora. Hun vil jo være med alle vejen. Og der er min mors gamle æsker. Og så her, så har jeg simpelthen bare... det ser jo fantastisk ud, synes jeg selv i hvert fald. Og det ser jo også enormt sådan meget overdådigt og svulmende ud. Men det er jo ikke noget, der er investeret og købt sådan på én gang. Nu går jeg ned og køber, så jeg kan indrette mig sådan her. Nogle af de her æsker her, for eksempel æske. Det er sådan noget med, så pludselig så har de dem nede i Netto. Og så er der nogle... jeg køber dem som regel, hvis der er nogle rester, der bliver sat ekstra ned. Og så har jeg haft dem stående, fordi det kunne være, at jeg fik brug for dem en dag, og det kunne jeg pludselig. Så nu har jeg, og de egner sig super godt til det her. Så det her, det er for eksempel stofrester, som i alle mulige størrelser, som har samme farve. Det kan I jo se. Så er der mit for tiden lige et fedt garn, jeg skal have vundet op. Flere stofrester, som bare er samlet. Altså, jeg synes jo, det pynter, og jeg kan egentlig ikke sige... Altså, det er bare sådan... Det er jo bare sat op. Her der er blonder, og det er fra flere forskellige, der har sendt mig. Jeg har også noget fra både... Der er både fra min mormor, min mor og min moster. Og så er der nogle damer, der har sendt mig noget. Men det er alt sammen blonder. Så det er blevet samlet et sted. Det er det her med at køre med en hånd. Klappe med en hånd, det er lidt svært. Men her, det er for eksempel, det er fra min mormor. Det er hjemme fra min, som min mor havde med en på husken, der står der her. Moster Ellens kniplinge har kniblet dem her. Og det er klart, det er lagt lidt for sig selv. Det skal jeg lige have kigget lidt nærmere på. Men det står jo samlet her. Og så her, i denne her, der var der en, der sendte mig noget forskellige stofværk, som jeg måske kunne bruge. Og så blandt andet har hun også sendt mig en kæmpe stabel af nogle forskellige indfarvninger fra et firma, der syr tøj op i Hør. Og alle de der forskellige, så kan man, ligesom man kan bestille sådan et garnfarvekort, så kan man også bestille farveprøver på det her. Og der har hun sendt mig. Og nu er jeg, de farver, der ligger her, det var dem, der bliver til overs, da jeg så havde sorteret fra. Fordi jeg har en hel masse blå. Hængende lige her, jeg har taget fra samme kuvert, som er
fordi dem kunne jeg godt tænke mig at lave et eller andet med. Og altså, det er jo farveprøver, men det er for helvede, der, altså det er jo firkantede lapper, som kan bruges. Altså, der er nærmest en helt, et helt pudebetræk eller et lille et eller andet. Og jeg kan i hvert fald bruge dem. Jeg er enormt glad for de der. Jeg synes, det er en smart god tanke, i stedet for at de bare ligger. Og ja, så har jeg... Så fik jeg lyst til at sidde og eksperimentere en dag, tænkte, men jeg synes, det blev lidt fjollet. Men jeg tænkte, at man må da kunne genbruge det her til noget. Alle de her spoler, jeg ikke selv kan bruge i min symaskine. Det endte med lidt fiseballade. Så er der jo... Så har jeg jo knapper. Og det er genbrugsknapper. Og faktisk har jeg fået, jeg har både fået tilsendt af flere forskellige steder fra, min mor sender ned, og jeg har jo selv samlet på knapper i hundredvis af år. Og det er simpelthen endt med, at det der glas, det købte jeg på nettet på Søsterne Grene her, lige inden påske. Fordi der tænkte jeg, nu i stedet for alle de knapper, de bare lå gemt i en kasse, det synes jeg er så ærgerligt. Jeg kunne ikke finde, jeg har mange ting, men jeg havde ikke noget glas stående, jeg synes det passede og egnede sig til. Og så fandt jeg det der fine glas med et trælåg. Og det synes jeg passede lige fint der. Så er der de her gamle sylteglas. Alle de her knapper, det er fra den samme kilde. Det er min mor, der har, der kendte den, der arbejdede et sted, hvor de havde sådan en hel masse knapper. Og det her, det er også... Altså for mig er det her, det er jo lidt det samme som at eje en skat. Og det er jo lidt ligesom, da jeg var barn og samlede på noget. Altså, man kan få tid til at... Og når jeg har ondt i armen og ikke kan strikke, så kan jeg sgu altid sætte mig ned og sortere knapper. Her har jeg... Ja, men altså, det er jo faktisk svært at... Men jeg vil gerne vise frem, hvordan min plads ser ud. Og jeg ved, der er rigtig mange af jer derude, der synes, det er fedt at få det vist frem og hygge sig med... Men det er svært at sige, hvad... Det er svært at sådan... Hvad skal jeg egentlig fortælle om det? Men... Den her gamle kasse her, den synes jeg var så charmerende. Jeg kan huske billedet og æsken. Så det må være noget, min mor eller min mormor eller sådan har haft i sin barndom. Men jeg fandt den her nede i Folkekirkens Nødhjælp. Og tænker, gud, den kan jeg kende. Og det har den. Den har nogle fede farver, den der turkise røde. Og så var der også nogle fine gamle, se her. Med fine gamle knappenål i. Med... Så nogle rigtig lækre, skal vi se om jeg kan stille skarp, nogle rigtig lækre, øjeblik, skal vi lige stille skarpt, ja. Ja, I skal ikke se, altså I skal se bort fra mine sorte negle, jeg har, det er havenegle, jeg har været bad, men det er havenegle, hvorfor kan jeg, nå, men den har, det er sådan nogle rigtig gode gamle nåle med knappe nåle. Så der kan I se det, med knappe nålshoveder, der vil noget. Altså, det er ikke de der små, dødssyge knappe nåle, man kan få i dag, som ikke rigtig kan holde til noget, som hurtigt knækker og bøjer og bliver skive. Det er de gode gamle knapper. Eller, nej. Jo, knappe nåle. Hernede, der er der lidt af hvert. Bolcher fra Geilsk. Bolcher fra Marianne, hvad hedder de? Gud nej. Nu kan jeg, altså vi ved jo alle sammen, hvem hun er. Det er hende, der for helvede mand, hvad er nu du hedder? Marius Hygge hedder du. Ja. Og det, grunden til, at det alt sammen ligger sådan her, det er fordi, det er noget, jeg ikke har fået lagt på plads endnu. Der er også lidt fra min pakkalender til jul, tror jeg. Det her, det må være fra Esther. Kan det være? Kan det passe, det var Esther, der sendte det til mig? Og en kæmpe, kæmpe, kæmpe knap, som har siddet. Jeg har haft sådan nogle gamle pelse, jeg har arvet, og som jeg jo ikke er gået med, men dem har jeg haft brugt til at ligge ude på terrassen om vinteren i stolene, så jeg kunne sidde og varme mig. Bruge dem som ryggelvarmning. Men de er simpelthen så smadret nu, så de er blevet kasseret. Nu har jeg ikke flere pelse tilbage, men... Knappen, den skulle gemmes, fordi den er så voldsom. Ja, så er der den her garnvinde. Den skal jeg bruge, når jeg lige skal vinde det her garn op. Og så er der jo velduftende blomster fra haven.
Så er der nogle særlige broderier, som jeg synes særlig godt om. Nede i. Det er jo bare dimserier. Alle mine mors nipsenål, som jeg har fået. Og alle de her lækre lommetørklæder, jeg har fået, som jeg skal også skal prøve at sy et eller andet af. Altså, det er jo bare og en lille skamme, som der er broderet på. Det er jo, altså, det ved I jo, jer, der er kreative. Det er til inspiration, det er til glæde, og det er små piger, der er blevet voksne, som elsker at lege med farver. Det her, det er broderigarn i Havana cigarkasse. Og det, der er lidt sjovt med den, det er, jeg fik den ned her til påske. Sammen med den der. Indholdet i de to er det samme. Og det er, altså en ting er, det kan vi jo se, det er broderigarn, og det er i alle mulige farver, og meget af det er slet ikke brugt. Og det der er det sjove ved det, det er min mor. Det er mit garn. Altså det her, noget af det her, det har jeg været inde i Dals Varehus og købe som stor mellem teenager, 14, 12, 13, 14, 15 år. Og jeg samlede på broderigarn, dengang jeg var lille. Eller lille, ikke? Altså da jeg var ny teenager. Og der broderede jeg jo rigtig meget. Jeg voksede op med at brodere. Så på et tidspunkt, så blev jeg lidt træt af det her garn. Så gik jeg over til at brodere i uldgarn. Og så fik jeg et flip. Jeg får jo jævnligt flip. Det kan godt være, at jeg siger, at jeg samler, og I synes, jeg har mange ting. Men jeg får jævnligt oprydningsflip, hvor jeg så kasserer ting. Og så har jeg kasseret de her æsker og sagt til mor, jeg gider ikke have det mere. Det kunne have noget andet, jeg vil lave. Så jeg har givet det videre til hende. Og hun har jo så været så kvik og forudseende for de der 30-40 år siden. Ja, det er jo så, jeg har måske været i 20'erne, da jeg fik nok af det. Så hun tænkte, okay, jeg smider det altså ikke ud. For det kan jo være, hun en dag og så videre. Og ja, 30 år senere kommer jeg nu rende og siger, mor, har du noget gammelt broderigarn liggende, fordi nu vil jeg gerne, og så videre. Og så havde hun fandme gemt de her æsker her. Min mor, hun er fandme ikke uden evner. Og jeg bander og svogler. Ja, det gør jeg. Så det her garn, nu var jeg ved at bande igen. Det er noget, jeg selv har købt som meget, meget ung pige. For 2 kroner dukken eller sådan noget. Jeg skulle ikke huske, hvad det kostede. En gang i starten af 80'erne. I Dals Varehus. Jeg ved sgu ikke. Men tænk, hun er gemt. Nu er jeg på det tilbage. Det står heroppe i en... Min far, han har haft sådan... Det er sådan en trækasse. Det ligner sådan en gammel vinkasse, han har malet og sat. Han er også sådan en, der sætter fødder på alting. Ligesom jeg sætter hjul på mit arbejdsbord. Så har han sat fødder på den her. Jeg ved, min mor har haft brugt den til, at der har stået med nogle blomster i på et tidspunkt. Uden på deres altan. Ude på deres altan. Nu har jeg fået den. Jeg tror også, den har brugt som dukseng, da børnene var lille. Det er jo skidt noget lille. Nu har jeg fået den. Og lige i øjeblikket, så bliver den så brugt til mit brunegarn. Sådan her. Og der, det er blomstergarn. Hedder det. Som er vundet op. Og så har jeg fået til sådan noget her, som jeg har arvet af en, der ikke vil bruge det længere. Så fint. Jeg tror, det hedder perlegarn. Det må være noget her. Men jeg siger jo ja tak. Hvis der er nogen, der har noget, som de ikke vil bruge, og de spørger, om jeg kan bruge det, så siger jeg jo bare glad ja tak, og klapper og bøjer, og er så taknemmelig, og allermest taknemmelig over, at der også er de gamle emballager med. Hold kæft, jeg synes, det er fedt. Det elsker jeg. Så jeg er glad for det. Hvad har jeg mere? Jo, så samler jeg jo på de her ting, hvor jeg genbruger. Så de her 2 kasser her. Skal jeg se, om jeg kan bytte om. De her 2 kasser her. De er fyldt med broderier. Jeg har faktisk både haft vasket og strøget dem her. Men de er sådan en lille smule... Det er faktisk... Jeg ved sgu ikke, om det har været... Om det er måske med vilje, det er blevet, blevet dyppet i løgbladet. Eller det er blevet lidt gulligt.
Men broderierne kan jo godt klippes ud og bruges på en eller anden måde. Så det, der ligger i de her kasser her, det er broderier, som bare er lige til at genbruge, som jeg så samlede. Og det ligger sådan, så det er lige til, og jeg kan godt lide tingene systematiseret, så det ligger lige til, og ligesom i et arkiv. Og det er ikke fordi, jeg går ned i, at det er jo hverken farvesorteret, eller, altså det ligger bare der, så meget går jeg heller ikke, leger jeg heller ikke arkiv, Olga. Men den her har jeg for eksempel syet. Det var det første stykke uldbroderi, jeg syede, og det var en pude. Den stod frem i mange, mange år, og jeg var glad for den. Til sidst så blev jeg død træt af den. Så klippede jeg den af, den pude, den sad på. Og nu kan jeg måske finde på at bruge den til noget andet. Eller sy, eller lave den om til en anden pude. Men det er også noget kraftigt, kraftigt uldgarn. Ja, det kan jeg godt lide. Og her, der er der noget fra en klokkestreng. Og der har jeg jo blandt andet lige syet noget. Jeg har lige klippet et motiv ud fra den, som så er blevet brugt til en taske, jeg syede her sidste uge. Og ja. Det står her. Og så kan vi jo lige tage turen om på den anden side her. Hernede, der hænger flere ting. Min sygeplads er jo så, ja, pivgammel maskine, og den er begyndt at brokke sig lidt. Jeg synes sgu, der er nogle ting med den, men den kører nu. Så det er fint nok. Her har altså det, man lige har, når man lige sidder tættest på plads ved sin sygeplads, altså alt det, man lige har brug for ved hånden, som lige inden for række målebånd, og der er nogle kantebånd her, som jeg også har arvet. Der er en, som ikke ville have dem brugt, ikke selv fik brugt dem. Ja, altså der er alt muligt her. Markader fra skjorter, for eksempel. Hvad er der her? Altså, jeg vil ikke bruge tid på at stå og åbne det hele, fordi så tager det sgu for lang tid. Men altså, så er der nogle sybøger. Lige det, der er inden for hård rækkevidde. Det her for eksempel, det er min kasse med det, jeg klipper fra. Et dynbetræk for eksempel, så klipper jeg alle kanterne af, fordi det kan genbruges. Jeg kan lave nogle fiksfakserier. Så ved at folde det sammen og lappe det pænt og gøre ved, så har jeg en hank. Så det skal ikke smides ud, selvom det er noget, der er syet i forvejen. Og det er jo alle mulige slags fraklip, som jeg synes, det er synd at smide ud, fordi måske kan man bruge det til noget, hvis det har nogle fine farver. Jeg har nogle duer, hvor jeg kan bruge. Jeg regner med, at jeg skal bruge frynserne på et tidspunkt. Til en lille lås. Så det, jeg har nogle forskellige kurve eller ting stående, som ikke er blevet sat i orden endnu. Den her stabel, det er det, der skal lægges på plads. Det er det, jeg har arbejdet med den sidste uges tid. Det er så det, der er. Det er sådan en bunke, der ikke er lagt på plads. Og her, der er det her bord her. Og det er bare også frasætningsbord, afsætningsbord igen. Indimellem så har jeg Netto, så får de opvaskebaljer. Og så har jeg haft sådan, jeg tror jeg har købt dem 3-4 stykker efterhånden. Og det er sådan noget med flere måneders mellemrum. Pludselig har de nogle i en farve, jeg synes der kunne være fed at have. Og de egner sig super godt til at have stående, til at arkivere stof i. Jeg har også en gul her. Den står med orange, for der har også været gul strikgarn i, nu er det orange.
Så sådan de der vaskebaljer der, de er super gode til det her. Sådan et stykke stof, som jeg har, et af de luksusstoffer, jeg har købt simpelthen fra nydag. Fordi jeg simpelthen bare synes, det var så fint. Det skal jeg lave noget til mig selv. Noget have noget. Mere fraklip. Filt. En rodekasse, som ikke er i orden endnu. Og igen, alle de, der er også en vaskebalje her. Alle de her bøtter og baljer, de ser totalt tjekket ud. Det synes jeg selv, når det står, og der er orden i det. Og det, altså, nogen vil jo vælge at gå efter opbevaring, hvor det er ens, altså hvor farverne er ens, og det kunne også være super tjekket. Det ville jeg også måske kunne synes var, altså hvis alle kurvene havde samme farve. Men nu er det her jo købt drypvis igennem flere år. De her to her, den der, dem har jeg haft siden jeg boede i Brøndshøj. Den der har jeg haft, det er fra Netto, den tror jeg købte sidste år nogle stykker af. Og endda i forskellige størrelser. Jeg har også en helt mini en over ved skrivebordet. Så derfor så er de jo købt i forskellige farver. Og det er jo grunden til, at de har forskellige farver, er også fordi, at jeg køber dem kun, når jeg kan se, at de er på tilbud. Så hvis jeg nu havde brugt penge på at købe fra helt nyt af, og købe 20 i samme størrelse og samme farve, jamen så havde det været top tjekket, men altså, min økonomi er kun til at købe ind chatpisse, når der lige dukker nogen op, som jeg synes har en pris, jeg vil betale. Og så bliver det altså en kulørt omgang, men til gengæld så har det jo også betydet, at jeg har haft en hel masse stående på lager. Og der har jo været andre ting i, som så, jeg vil sige, mange af de her plastikkurve, som jeg nu bruger til alt det her, de har jo været fyldt med garn. Men fordi jeg jo har haft indført det her nye system med de her kuverter, så er alle de der plastikkasser jo blevet frigivet, og pludselig kunne de bruges til noget andet. Og det kunne blandt andet være det her helt nye fantastisk. Altså det er ligesom om hele min drøm og min arbejdsplads, den er faldet i hak i løbet af det sidste år, hvor den ene ting har taget den anden. Og pludselig så, der er endnu flere kurve, kan I godt se, og det er købt på forskellige tidspunkter, forskellige steder, og de der, de er også fra Netto, men de fra da jeg boede i Brøndshøj og arbejdede op i Nørkleriet i Vandløse, der havde Netto, der var det, der var på hitlisten i Netto, og der har købt dem, har jeg en hel masse af dem, der har jeg faktisk en masse, der er tomme, fordi jeg har fået frigivet. Jeg synes, dem, der har en fast, der med i kraftigt fast plast, er ret praktisk at have stående. Men ja. Og jeg har en hel masse af de der gennemsigtige plastikting, og de er de første, det er det første opbevaring, jeg nogensinde investerede i til mit strikkegarn, og det er også fra da jeg boede i Brøndshøj. Og de har været brugt til mange ting. De har også været brugt til at lave forspiring i, og som låg, da jeg lavede spirede. Forspirede blomster i starten, da jeg kommer ned. Så de har haft tjent mange formål, de kasser der. Her er der også det der, jeg gemmer garnstumper, alle de fra, de ender, man klipper af, når man har løse ender, når man klipper, når man hækler tæpper og alt muligt. Alle de der stumper, jeg bruger til at proppe ind i dukker som flure, det ligger dernede i. Så det er sådan set lidt det, og den synes jeg, det er der, jeg er endt. Og den anden side af stuen får I ikke at se, fordi den ligner, jo, det kan I godt. Men den er der ikke, den er ikke sportikket, fordi det er en sofa med tæpper, der skal vaskes, fordi jeg sidder med dem hele vinteren, og nu skal jeg sommertæpperne sives frem. Bjerge er kaos, uorden, rod og ting, som ikke lige er blevet lagt på plads. Og ja, men det vigtigste, det var faktisk også bare, at jeg ville vise jer min arbejdsplads, som jeg synes er, jeg er sindssygt glad for den. Så nu det her lille klip, det bliver sat sammen med min normale podcast, og så bliver det hele sendt i et hug. Tak for, at I har lyst til at kigge med. Hej hej.